På det seneste er der en del, der har spurgt mig, eller et par stykker, der har spurgt mig, om jeg simpelthen er blevet sagsøgt af selveste Kasper Krause. Jeg må jo godt ærligt indrømme, da jeg først hørte, at han vil sende advokatbrev til mig, der blev jeg sgu godt nok også sådan lidt, hvad fanden sker der lige her? Fordi jeg har fuldkommen medie blackout. Jeg har ikke brugt TikTok og Instagram i et par måneder, simpelthen bare fordi jeg synes, det har været pis. Startede på TikTok her 3 dage siden, I don't know. Og så valgte jeg simpelthen at lave nogle meme-videoer, fordi at der sker bare ikke nok på TikTok. Og ja, hvad skete der så? Så fik jeg endelig med at få muligvis et advokatbrev af Krause. Nej, der er nemlig en masse, der er en masse forvirring over, hvad folk de har skrevet til mig, om jeg simpelthen blev sagsøgt eller ej. Og jeg må sige, jeg har simpelthen været i kontakt med nogen, som der har kendt, eller en, der har en veninde, som der har kendt Kasper Krause i folkeskolen. Og ja, da jeg så fik det at vide, så begyndte jeg godt nok hurtigt at tvivle. Det hele startede med, at jeg så en Kasper Krause video, hvor han snakkede lidt om noget med, at jamen, hvis du simpelthen har kørekort, så er bøsse, eller hvad fanden det var. Og hvis du er kvinde, så noget med, så skal du mere være i køkkenet, I don't know. Sådan noget meget klassisk wet pill TikTok snak. Og havde jeg noget personligt mod ham? Nej, jeg ved ikke, jeg synes bare, det var åndssvagt. Men jeg tænker også, hvis man siger sådan noget, så kan man jo også godt tage en joke. Så det endte med, at jeg har lavet nogle slideshow, som I ser her. Ja, så det er simpelthen de her klassiske TikTok slideshow med noget åndssvagt musik, eller hvad det er, indover, hvor jeg egentlig bare putter hans ansigt ind. Hele intentionen var med det her faktisk, at prøve at se, om jeg kunne få det til at være en trend. Jeg ved godt, det er lidt svært at tro på, men jeg tænkte, kunne det ikke være sjovt, altså kunne det ikke være lidt sjovt, hvis at i stedet for folk i kommentarfeltet, de tager ham sådan seriøst, så sender de bare det ind, bare sådan lidt for at tage lidt pis på ham. Og hvad hvis jeg... Nej, jeg havde ikke rigtig noget held med at sende de her videoer ind til at starte med, så jeg begyndte bare ligesom at spage dem i hans kommentarfelt. Og så småt, så jeg sgu lidt succes med det. Jeg begynder bare at give det tid, og så kunne det være, at der skete noget med det. Og så lader folk selv om det, om de vil sende videoerne ind. Billederne. Shit, man. Jeg kan godt mærke, at det er egentlig min første video, det her. Det håber I er med på. Nej, jeg sendte nogle billeder ind, og det næste, jeg ved af det, så laver han den her video. Jeg er vågnet op til tusindvis af billeder overalt på TikTok af mig i forskellige positioner, hvor jeg ser utrolig sos ud. Jeg har sagt til jer, at Krause-advokaterne bliver kontaktet. Jeg har investorer, boomers, rigtige mennesker, forretningsfolk, som ser de her billeder på TikTok, og de tror, de er ægte. De kan ikke se forskel på, om det er AI eller ej. De tager mig ikke seriøst. Investorer, forstår jeg, det her det er rigtigt? Så der tænkte jeg bare, okay, det her, det er fucking grineren. Og fik bare visninger. Altså, det kom bare sådan der, ikke også? Og det var bare flere og flere visninger. Næste, jeg ved af, det skriver folk til mig, hvad er det, du har sagsøgt, hvad fanden sker der? Det ene og det andet. Så jeg tænker jo sådan lidt, okay, jeg blev også nødt til at svare på et eller andet, ikke? Og folk, de begynder bare at kontinuerende at sende de her videoer ind. Jeg skulle næsten ikke gøre noget lige pludselig. Og så laver Kasper Krause den her video.
Jeg sagsøger alle med Krause-advokaterne, som bliver ved med at lave de her AI-genererede billeder af mig. Prøv at mine investorer, de kommer ikke til at tage mig seriøst. I bliver nødt til at stoppe. Hvad tror I folk tænker, når de ser et billede af mig med et eller andet bondage, hvor jeg har hænderne på ryggen, og jeg ligner noget, der er løgn? Det er ikke en joke. Jeg har allerede været i kontakt med Krause-advokaterne, som er de skarpeste i Danmark. Vi kommer til at tage juridisk handling, ikke også, på dem, der vil med at poste sådan nogle billeder som det her. For jeg laver mange ting ud over sociale medier og coaching og agency og de ting, som I ved, jeg laver. Der kræver investorer, som er seriøse, som måske er nogle boomers, der er lidt ældre, og de forstår ikke det AI, det her. Det forstår de ikke, og de kommer ikke til at tage mig seriøst. Stop med det her lige nu, eller jeg ringer til Krause-advokat. Altså, der vidste jeg godt. Det har jeg også. Det er en succes. Det er en succeshistorie. Og det får bare visninger, og det er en af hans videoer, der har fået rigtig mange visninger. Jeg tror for 100.000. Det er helt vanvittigt. I forhold til, han plejer næsten ikke at få nogle visninger. Ja, så det er meget sjovt. Og folk, de begynder simpelthen at sende de her billeder ind, og det ser også nogle, de begynder at lave nogle andre versioner, jeg selv ikke har tænkt på. Så en anden med Epstein, jeg så en med Diddy, og jeg så en, hvor han havde pride flag ved sig selv. Og jeg ved godt, de tænker, okay, men er det ikke lidt kantet homofobisk, dit dat? Det egentlig bunder i, det er, at han har nogle holdninger, folk de er uenige med, og så får de til at virke som om på de her billeder, at han har de her holdninger, ikke? Så, og jeg havde så ikke engang tænkt over det der med at putte et eller andet med, hvor han har noget pride-hår, regnbuehår og pride-flag her. Sådan. Jeg havde så ikke tænkt over det, men det var kæft egentlig genialt. Så at sige, hvor han sad i en sofa, og så stod der lige 4 mørke mænd her bagved, ikke også? Og ja, det næste, hvad er det, så får jeg bare flere kommentarer, ikke kommentarer, hvad hedder det, private beskeder. Folk, der simpelthen skriver, hvad er der op og ned på det her, at det blev sagsøgt, fordi han nævner mig jo i sidste video. Han nævner jo det her. Det her, det er fuldstændig vanvittigt, og der hedder Victor, som startede den her trend. Tjek din mail, du har fået et advokatbrev. Sådan et, hold kæft, mand. Det blev sådan helt, som om jeg røg ned i en sø igen. Som om, ikke også, at der har fået koldt vand over mig. Mit hjerte var sådan, hold kæft, mand. Han virker næsten sur på mig. Og så tænker jeg lidt over, har han sendt et advokatbrev til mig? Og så kiggede jeg så ind i mail. Og det er jo en ny mail, jeg har lavet. Så først skulle jeg også bare ind og få fat på den, hvilket tog mig tid. Og så så jeg det her. Jeg fik ikke en skid. Jeg har ikke fået noget som helst. Absolut zero. Og der vidste jeg godt, okay, Kasper Krause, han, lige så meget som vi tager pis på ham, så tager han også pis på os. Og vi falder i med begge ben. Gjorde jeg det? Nej, jeg ved ikke, jeg kunne godt mærke på ham, at det var. Men til tider var jeg sådan, jeg kender jo ikke manden. Jeg ved ikke, hvem fanden han er. Hvor var han bare hul i hovedet, og så bare sender fucking advokat på det til en, jeg ved ikke. Jeg tror, han har gjort det før med nogle Jackstyle eller sådan noget, hvad ved jeg. Jo, så det hele ender egentlig med, at han blev ved med at lave flere og flere videoer. Jeg tror, han har lavet 6-7... Han har lavet et par stykker videoer, ikke også? En 7 stykker videoer. Og det er sådan lidt, det hele hans stik, det er bare, og så længe der er nogen, der kommenterer på hans video, så svarer han igen og laver en modsvar-video. Og til sidst, så tror jeg engang, at det har været min egen AI-billeder, fordi det er så simpelthen lavet deres egen. Og det er jo pisse nemt, fordi man bare går ind på ChatGPT, ikke også? Godmorgen, Krause. 200 plus memes af dig overalt på dansk TikTok. Det fortsætter. Børn i Krausepool i Krausevillaen. Jeg ved ikke, hvad det her er. Altså, det er simpelthen... Jamen, altså, du kan simpelthen ikke skrive det her. Som det her billede viser, det er tid til at stoppe nu, venner. Jeg har investorer. Krause-advokaterne har allerede sendt hundredvis af advokatbrev ud, som tydeligvis ikke har nogen effekt. Altså, igen, jeg er tom for ord. Krause-advokaterne bliver kontaktet. Hvis man bliver ved med at deltage i det her, så vil der være juridiske konsekvenser. Sådan er det bare. Det kan godt være, at jeg er ufatteligt rig og lever mit drømmeliv, men det her, det bliver simpelthen nødt til at stoppe. Altså hvad for... Jeg får flere og flere beskeder, og folk de skriver, at du er fandme geden, Victor, du har startet det hele. Fordi Krause skriver også de her beskeder, som vi ser her, med hvordan at, du har startet hele det her, og så skriver han grine-emoji og så videre. Så nej, jeg tror egentlig, det er egentlig, vi skal egentlig ikke lægge mere i det, men det er sgu da egentlig meget sjovt. Og jeg håber også, folk de bliver lidt ved med det, fordi det er sgu da fucking sjovt. Stop med det her. Jeg har vitterligt lige mistet en ven på grund af sådan nogle her AI-genererede billeder. Jeg dyrker ikke yoga. Jeg har aldrig dyrket yoga. Alle de her typer, der sidder og lægger de her billeder op. Jeg forstår ikke, hvorfor I gør det. Hvorfor er det, I prøver at skade mig? Det her, det skal slettes. Det er ikke mig. Gider jeg forstå det? Nej, jeg så også, at der var en anden TikToker, som der har der har lavet en video om det. Og han lavede noget, hvor han lavede sjov på det og så videre. Og det var bare sådan lidt,
fuck man, altså man kan vitterligt bare gå sådan der viralt. Og jeg er jo lige startet, ikke, og så var sådan lidt, oh shit man, det er fandme sjovt det her. Det er i hvert fald noget, jeg er blevet ved med. Med det sagt, nej, jeg er ikke blevet sagsøgt, som I kan se, og det hele er bare fucking space lawyer. Og så håber jeg, at Krause bliver ved med det. Selvfølgelig holder en god tone, men jeg håber, at han bliver ved med at tage lidt pis på hinanden frem og tilbage. Ja, altså det er jo en af mine første videoer, det her, så skriv gerne i kommentarfeltet, hvis der er noget, jeg skal snakke om. Jeg laver jo de her most critical lignende videoer, den genre, hvor der er noget storytime, noget kommentar indover. Og det er min interesse generelt, det er jo MMA og film, måske noget YouTube-drama, kan jeg også godt snakke om. Hvis I har en eller anden sjov video, I ser, bare send det ind, send en link, skriv til mig, måske privat over TikTok, så skal jeg nok svare på det.